Hej og velkommen til 4664. Så er vi tilbage med Slenders Roots. Det var Slenderman. Jeg så bare, at han ikke besvimer. Ja, lov det. Ej, shit, det er skræmmende igen. Ja, jeg er klar med min computer. Ja, vi har sådan en lille nuttet billede derpå. Hvis vi nu skulle blive pisseskræmt. Story mode. Low game. Okay. Så vi er tilbage i The Mansion. Og vi skulle hen til savmøllen nu. En lampe. Nå, jeg troede, det var en klokke. Ede. Ah. Ede. Hvorfor så blev ede? Det ligner en slange, der hænger nede fra den. Jeg tror også, det skal forestille det. Jeg tror, det er en dildo. Okay, vi er udenfor. Jeg kan høre en masse suselyde. Og vores, vi kunne godt have brugt nogle batterier, må jeg indrømme. Hvorfor? Den er temmelig svag. Jeg kan ikke se forskel. Det kommer jo til, hvis vi løber tør. Hvad sker det så? Så ser det sådan her ud. Shady pants. Der er godt nok stille. Der er lidt for stille. Ja. Ups, det skal man aldrig sige. Jeg er sikkert lige bagved os. Jeg vender mig ikke om. Jo, du gør. Nu, okay. Nej, ikke den vej. Jo, der var samvælden jo. Shit. Jeg tager billedet fra nu. Okay, hvor er vi? Okay. Oh, fuck! Han var der. Tak. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Hvad var det? Hvilken vej? Nej, ikke der. Så går du ud igen. Du går ud igen. Ah! Ah, skønt. Jeg sagde jo ikke, at det der. Yes. Okay, vi er tilbage igen. Alt er hyggeligt. Alt er hyggeligt. Jeg kan stadig godt lide farven. Au. Lad mig slå mig. Jeg giver dig bare sådan en lille klask. Det er det samme. Jamen, så skræmmer jeg dig. Nej. Jeg får bare dårlige anmeldelser. Vil du gerne have det? Ja. Yeah. Ej, det vil jeg ikke. Jeg vil ellers gerne have gode alder. I er selvfølgelig velkommen til at sige, hvis det er et eller andet, vi godt kunne gøre bedre, eller et eller andet, vi overså, eller sådan noget. Okay, der er vi igen. Okay, her er kontrollen. Nej, du skal ikke. Jo, det er meningen, man skal. Det er sådan, vi kan komme ind i savmøllen. Okay. Ja, det var her, hvor stødt på Jehovas vidner på et tidspunkt. No smoking. Hvordan det? Hvad skal man lave i dag i listen? Flygt fra Slender, den er jeg med på. Åh! Oh! Væk. Jehovas vidner. Jeg har billedet fremme. Sådan der. Han står sikkert lige herom igen. Nej, det gjorde han ikke. Oh, fuck. Oh, shit, der er mørkt herinde. Hvad er det her? Jeg har brug for noget olie for at kunne få den til at køre. Eller noget brændstof. Og shit, den er svag. Vores lommelygte er pokker svag nu. Okay, så den vil først virke, når vi har givet den strøm. Er der nogle batterier? Nej, fuck. Kom nu, jeg vil have batterier. Åh. Oh. Ikke en svensknøgle, en sav. Batterier! olie. Åh, ja. En skruetrækker. Kan vi stikke ham ned med en skruetrækker?
Jeg har fandt noget olie. Åh, pokkers. Batterier, kom nu. Den er ikke særlig langt fra det. Kom nu. Okay, lad os komme tilbage igen. Forhåbentlig er der nogle batterier der. Fuck, der er ikke langt derfra. Han er indenfor. Shit. Ikke den vej. Herop, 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 herop. Kør nu. Shit, jeg har problemet, at vi lige får hjem lidt for besøg. Kom nu, sig der batterier herinde. Ja! Og nu? Et kort. Vi skal finde en nøgle. Åh, nej. Nej, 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 nej. Den er ved et ruin. Ruineret hus. Så vi står her. Så vi skal, når vi kommer ud fra savmøn, skal vi til venstre. Hen til svingen. Så skal vi ned ad det sving til venstre. Og så skal vi til højre, når vi kan. Okay. Åh, shit, jeg er så skræmt lige nu. Har du brug for pingvin? Tak. He's so fluffy. He's so fluffy. Skønt, jeg kan komme den. Skønt, det er den vej, vi skal tilbage til savmøllen, når vi har fået den. Fundet den. I'm walking on sunshine. Hey. I gotta feel good. Shit. Masser af støj. Kan vi slå med hammeren? Prøv lige at se, hvor meget flimmer der er. Han er her. Han er tæt på. Og han vil have vores pik. Jeg ved, du vil have vores pik. Fordi Slender er en homo. Okay, vi skulle til venstre svinget, ikke? Ja, løb. Fuck. Okay, og så op ved skiltet, ja. Nej. Jeg har problemet med det, jeg kommer til at gøre nas lige om lidt. Der er nøglen. Og hvis jeg kunne se meget galt, så er den lige herom. Der. Løb! Jehovas vidner har alle vegne. Shit. Sikkert godt, vi kom til at sove i nat, hva'? Jeg tænkte, at vi får søde drømme. Og små slinter, men der har været rundt på små hvide lysålskyer. Jeg skal spille kamp. Så vil du rigtig våge. Vi kan godt huske foran, kan vi ikke? Nej. Og skønt. Batterierne er ikke også? Nej, batterierne har vi taget, kan du se. Okay. Ud fra savmen til venstre. Yeah. Til venstre, og så kommer et skilt, hvor vi skal dreje til højre. Yeah. Og er lige uden for døren. Du får ikke min diller. Så er du væk. Goddammit, I can't stand all these noises inside my head. I talk a little bit Russian. Learning. Okay, ikke løb for meget. Shit, jeg kan mærke mit pis. Okay, til venstre. Og der kommer skiltet. Pokkes, det er en masse lyd i vores hoved. Okay, så vi skal huske, han er lige bag ved os. Så. Ja, du blinker. Jeg ved det. Oh my god, vi kom faktisk forbi ham. Og shit, vi er træt. Gå nu. Kom nu. Hvor skal vi så hen? Vi skal gøre det helt modsat. Op ved skiltet forbi her, vist. Fuck det. Okay, det er bare skiltet.
Kom nu, sig din rigtige vej. Rickardsen Sawmill, yes. Kom nu ind, kom nu ind. Hold op med at blive forpustet, din narrøv. Ja. Hvordan vil du helst, hvis du vil kaste narrøv? Jeg vil nok ignorere det, siden vi har en dæmon lige i hælene. Hvor var det? Vi gik den vej. Ja, og så herind. Og så gik vi herind. Yes. Det mener du bare ikke. Er det hans tentakler? Ikke skjule sig. Han ser rundt om hjertet. Det er han bæst. Bare løb. Fint med mig. Please, vær sød ikke at være. Ikke kig dig tilbage. Den er også med på. Vær sød ikke at komme nu. Bitch. Wow, der er mørkt her. Oh my god. Det er resten af Cody. Det må være hans hjerte. Et sort hul. Hey, det ser bekendte ud. Tegnede han dem her? Slender. Du kunne trænge til et par tegnelektioner. Okay, jeg gasser bare. Du er god, Slender. Du er rigtig god. Du burde være kunstner. Er det en pistol? Tag den! Skal vi dræbe Slender? Oh my god, Miki. Vi skal dræbe Slender. Slender er et andet i hjørnet. Okay, Slender. Okay. Jeg har en pistol. Der er skarplat. Og ved hvad der også er skarplat? Min penis. Oh fuck, hvor er du? Grimjern, hvor er du? Ja, men hvor? Oh fuck, der er du. Du har en gren i fjeset, makker. Hvad, dræbte vi ham? Nej, han dræbte os. Men det betød bare, at vi må prøve igen. Nå ja, forresten, man skal trykke space for at skyde. Hvis I ikke ved det. Hvor er du henne? Oh fuck. Jeg tror jeg fik den, men den er ikke død endnu. Det mener du bare ikke. Det er stille med, det tager 3 skud at dræbe ham. Okay, så når det begynder at flimre, så skal vi begynde at holde lidt øje i den retning. Okay, der skal gå lidt. Oh fuck, der var han. Forbi, fuck. Du får lige min penis! Penis! Vi har brug for en lille kram. Kan du ikke nøjes med pingvinen? Nej. Kram pingvinen. Okay. Here we go. Din. Der kommer så... Og misser vi dem alle, så må vi dræbe os selv. Fik jeg den? Nej, jeg gjorde det. Ja. Jeg tror, jeg fik den, men den er ikke død endnu. Kom nu, penis. Kom nu, din store hvide penis i et flot jakkesæt. Det er faktisk meget flot jakkesæt. Kan jeg låne det? Ja, når man er død. Og så stjæler jeg det. Penis! Kom, shot! Okay, jeg har 2 skud tilbage. Jeg... Det er uhyggeligt. Ja, hvor er du, din grimme penis i jakkesæt? Gå lidt igen. Penis attack. Hvor er du? Jeg har et cum shot med dit navn på. Penis i jakkesæt. Aha, der var du. Ja, ja. Vi er lige her. Nu, Rasmus! Jeg kan ikke se ham.
Ah, okay, nu kan jeg se ham. Har du brug for lidt? Nej. Okay. Det eneste, jeg har brug for nu, er hævn. Og jeg bliver ved med at glo på hans klunker, når jeg lige har skudt ham to gange. Der var han. Penis i jakkesæt. Jeg tror, jeg fik ham, men jeg ved ikke. Det skal vi kalde episoden. Penis i jakkesæt. Nej, jeg tror, vi skal kalde den for... Jeg tror, jeg ramte ham. Jeg ved ikke. Oh yeah, like it, boys. Like a penis. Jeg er ret glad for det penis-ord, åbenbart. Jeg står bare her ved den her flotte trailer og venter på, at der kommer eller andet. Det vil jeg kalde ham her. Jeg ved, hvad jeg kalder. Jeg kalder den her pistol. Penis. Kom så. Ja. Åh. Han står der, han... Ja, lige der. Væk. Af. Ned igen. Okay, der skal i hvert fald klippes lidt i den her, tror jeg. Ja. Ellers er det speed på. Ja, når det stiger. Penis i jakkesæt. Penis i jakkesæt. Lige ikke klunkerne. Dine kugler fik lige en ekstra kugle. Jeg fik måske en ekstra pølse. Ved hvad, jeg har en pølse lige her. Den er klar til at kumshot ham lige. Ups. Det var ikke så godt. Oh. Nej, jeg fik ham ikke. Shit. Ah. Jeg hader dine klunker. Bare et Jehovas viden i meget flot jakkesæt. Han stod der lige uden for døren på et tidspunkt. Hej. I know you want me. Jeg fik det dine klunker. Jeg skal ikke klare noget epic music her på. Lille Peter Slenderman fik en kugle i klunkerne. Okay, det er faktisk ikke så slemt længere nu, hvor jeg faktisk kan forsvare mig mod ham. Okay, nu mangler vi bare den sidste del, som er den sværeste jo. Come on. Min grimme penis, hvor er du? Ej, det, nu skræmte jeg ham jo væk. Mere mig. Jeg ved, du er her, din grimme penis. Din lille penis. Lad os prøve at gå lidt. Ja, nej, jeg troede, jeg fik ham. Flot slips. Han får dig til at vende om, så du ikke kan ramme ham til sidst. Ja, når han kom tættere på, hvorfor jeg stod og kiggede på ham der, for at skyde ham. Men på grund af... Men den begynder at ryste helt vildt, når han... giver en hovedpine, når man kigger på ham. Penis! Kom så! Jeg tror, jeg fik ham. Stadig død! Seriøst? Det er ikke normalt, man kun skal have et skud for det. Jo. Okay, jeg vil indrømme, jeg vil lave en god sniperskydning der, det må jeg sgu indrømme. Hvorfra han opdagede mig, før jeg skød ham, men det er som regel med en sniper, at de ikke opdager en, jo. Så, men jeg skal jo sgu nok kunne styre en sniper på et tidspunkt, ikke? Kunne ikke få sådan en sted for, det er bestillet med en mere effektiv håndpistol. Ja, det er den. Og, jeg ved, du er derovre. Eller derovre. Hvor er du inde? Han er der, skud ham. Jeg fik ham! Jeg fik ham, inden I kan forlade Slenderwoods. Yay! Så skal vi tisse. Åh, se lige.
Slender, du er elendig. Lad os komme hjem og få en sandwich med noget kage, noget ekstra sandwich og nogle pickles. Og noget guld. Pickles er jeg ikke noget på. Det synes heller ikke. Jeg er ikke. Det er egentlig meget flot her. Der er en der sten. Hej Sten. Hej Mikke. Slender bag dig. Nej, jeg tog bare gas. Det var endnu en sten. I skal snart holde op, det der. Ja. I skal snart spise, Mikke. Det. Velkommen tilbage efter klippet. Det. Hegn, det. Det er jo paradis. Hvad kunne være bedre end det her? Død træ. Ah, det ser bekendt ud. Det. Hvad kan være bedre end en slender? Oh fuck. No. Min stemme knækker. Åh, fuck. Er det det, der sker, når man klarer spillet? Jeg prøver at bevæge min arm, og der er ingen følelse. Når jeg kigger, er der intet der. Noget varm flyver ned, der, ned af mine fingre. Pinen flyder gennem min ryg. Livet flyder sammen med min blod. Og det samme gør pinen. Jorden er rød og sumpet der, hvor jeg ligger. Gud i himlen, lær mig, hvordan jeg dør. Slenderswoods. Hvorfor skulle det ske til sidst? Vi har klart spillet, og så dør vi. Okay, så er det bare credits. Men vi er selvfølgelig ikke helt færdige med spillet, men det tager vi på en anden tidspunkt. Der er den der bonus der med de 6 sider. Yeah. Som man skal samle. Så. Men ja, vi er færdige med story mode, og det alt taget sig ud af det. Det er med at blive skræmt. Men det er jo det, der er meningen med Slenderspil. Det er jo et skrækspil. Ja, yeah, det er det jo. Og det er så en af de bedre ene af slagsen, jeg indrømme. Tak. Nå, men det er vist det. Se senere, Støvle. Og fortsat god Slenderwoods dag. Det var nederen. Ja, det siger jeg også. Så nederen dag, okay. Ja, fortsat god dag.